Madrascover til Turnsheet er hæftet under madrassen med et velcro-bånd 3 steder. Coveret har både glidedel og en bremsedel. Vindelagnet lægges oven på coveret og kan nu glide. Ved et let træk løsnes madrascoverets glideside. Turnsheet har nu en bremsefunktion. Med hjælp fra Turnsheet kan borgeren selv skubbe sig længere op i sengen. Er borgeren ikke i stand til selv at skubbe fra, kan hjælperen med et let træk få hende eller ham længere op i sengen og fastgøre nu Turnsheet til hovedgæret. Hjælperen kan nu vende eller forflytte brugeren med stor hjælp fra Turnsheet. Et lille træk låser lagnet under brugerens ben, så hun ikke glider ned ad sengen. Nu kan sengen køres i lav, så brugeren kan nå gulvet og hjælpes ud.